Halløj. Den her film den handler om computergrafik, som man kan lave ved hjælp af vektorer og parameterfremstillinger. Det er 3.G matematik, men det er sådan supplerende stof, så det er ikke noget, der står i. Det er ikke kernestof. Det er sådan, at når man laver computergrafik, så er der helt basalt 2 måder, man kan gøre det på. Enten kan man bruge pixelgrafik, eller skal man bruge vektorgrafik. Og pixelgrafik, det har den egenskab, at når man forstørrer det op, så kan man se pixelene. Vektorgrafik, det er sådan, at når man forstørrer det op, så skulle det gerne blive ved med at være fint glat. Jeg har prøvet at sætte et eksempel ind her. Nu er det så sådan, at det her eksempel, det er faktisk i sig selv et billede, altså et stykke pixelgrafik, som jeg har taget. Man kan godt lidt se herover, at pixelerne er herover, og vi kan faktisk, hvis vi zoomer ind heroppe, så kan vi, hvis jeg lige kan få den til at være sådan, kan man se, at bogstaverne bliver ved med at være pæne, fordi bogstaverne, de bliver tegnet med vektorgrafik, mens billedet her, det bliver tegnet med pixels. Kan man helt tydeligt se, at når man forstørrer op, så bliver det grimt. Så det vi skal se på, det er en af de teknikker, der bliver brugt til at lave sådan noget vektorgrafik, altså lave tegninger ved hjælp af en matematisk definition faktisk på, hvordan tegningen den skal se ud. Ja, når man skal tegne noget, så det første man kan gøre, det er at tegne en streg fra et punkt til et andet. Så det starter vi med at kigge på. Hvordan kan man gøre det? Ja, det kan man jo gøre ved hjælp af en vektor for eksempel. En vektor fra punkt A til punkt B. Den er jo sådan, at hvis man tager B's koordinater og trækker A's koordinat fra, så får man den her vektor fra A til B. B minus A. Vi kan også bare skrive det sådan her, det har jeg tænkt mig at gøre i den her sammenhæng. Fordi det er kortere end det her oppe. Så jeg skriver bare B minus A, det er bare B minus A. Og jeg skriver bare punkternes koordinater, som jeg mener selvfølgelig stedvektorer her, hvis det skal være helt rigtigt. Men så har vi altså B minus A, det er så vores vektor, og så kan vi lave en parameterfremstilling. Vi starter i punkt A, og så tager vi en parameter t, og så ganger vi den vektor, som går fra A til B. Og hvis t så går fra 0 til 1, så får vi jo, når t er 0, så får vi bare A. Og når t er lige med 1, så er vi kommet hele vejen hen til B. Vi starter i A, og så tager vi den her vektor, som går fra A til B, så er vi kommet hen til B. Hvis vi kigger på det her udtryk, så kan vi gange ind i parentesen her. T gange B minus T gange A. Og så kan vi faktisk sætte T uden for eller vi kan sætte A uden for parentesen i det nederste udtryk her, så kommer det til at se sådan her ud. Så vi får 1 minus T gange A plus T gange B. Stadigvæk med t fra 0 til 1. Og den her parameterfremstilling, det er det, man kalder et førstegrads Bézier-polynomium for de 2 punkter her. Det er sådan, at et førstegrads polynomium, det er en ret linje, og det gælder også her. Så nu skal vi lige se på, hvad man kan gøre med sådan en ting ved at tegne den.